I år har Knaus 50 års jubilæum, og de kommer med en 50 års jubilæumsmodel. Den er lige bagved her, en Sydwind Celebration. Den er jo rigtig flot. Den adskiller sig en anelse fra de andre med de flotte, glatte sider, de smukke, meget mørke, grå tegninger, der er på den. Men det er faktisk indvendigt, man ser de allerstørste ændringer, så det synes jeg, vi skal gå ind og kigge på nu. Det mest markante ved den her jubilæumsmodel, det må siges at være det her køkken. Kæmpe stort køkken, og det er rigtig flot. Glusene her er trukket tilbage, så der er god arbejdsplads foran, og der er selvfølgelig vask med koldt og varmt vand. Store skuffer med soft close, og en ting, jeg personligt er helt vild med, se lige det her apotekerudtræk. Det er altså bare simpelthen så lækkert. Der er virkelig tænkt på detaljerne i det her køkken. Der er virkelig tænkt på opbevaringsplads i det her køkken. Prøv også at lægge mærke til herover de små hylder her, hvor man kan have ting og sager. Det her skab her, hvor man kan have sit fjernsyn, så man både kan se det fra rundsidegruppen og fra sengen. Og hvis man ikke gider fjernsyn, jamen så kan man jo bruge pladsen til noget andet. Igen, overskabe med masser af plads, ting på hylder, krydderihylder. Ja, det er simpelthen det, der kendetegner det køkken her. Det er rigtig meget plads. Og ellers i den her jubilæumsmodel, ud over det her kæmpe store dejlige køkken, så er der en stor dobbeltseng. Der er toilet og brus, og så er der udvendig vask. Der er en stor rundsidegruppe, og så har den fået den nye trædekor fra Sydwind. Men den kigger vi lige på i en anden vogn lige om lidt. Hverken i Sydwind Eksklusiv eller Sportsserien har der været de store ændringer til i år. Men det er der altså i Sydwind-serien her, og det er dem, vi skal ind og kigge på nu. Vi er nu inde i en Knaus Sydwind 650 UDF, en rigtig stor rummelig vogn. Her kan man tydeligt se Sydwinds ændringer for i år. Der er kommet helt nyt trædekor, den er blevet rigtig flot og lys. Køkkenet her, jamen det er jo et helt kapitel i sig selv. Prøv lige at se det her kæmpe store køkken. Generelt har Sydwind-serien fået nye køkkener, men her kommer det jo rigtigt til udtryk. Her ser du de 3 gasplus inde bagved, med masser af arbejdsplads ud foran. Du har din vask med koldt og varmt vand, og opbevaringsplads. Masser af opbevaringsplads. Der er kommet lyse låger, og det lyse træ her, jeg synes, det harmonerer rigtig flot. Men der var også en smart detalje, jeg gerne lige vil vise jer. Prøv lige at se her. Integreret skærebræt, eller ekstra afsætningsplads, eller hvad man nu vil bruge det til. Smart, det er det i hvert fald. Ellers så synes jeg, den er flot og lys at se på. Og en anden ting, jeg har lagt mærke til, det er, der er indirekte lys rigtig mange steder i vognen. Så man har mulighed for at skabe en hyggelig stemning inde i campingvognen. En anden ny ting i Sydwind-serien, det er lige her inden for døren. Der er faktisk kommet garderobeskab. Og det er ikke nok med, at det er garderobeskab, det er faktisk også et tørreskab. Fordi varmen hernede fra, eller nærmere hernede i bunden, er der en rest, hvor varmen så kommer op. Og så kan man have sine fugtige jakker hængende. Det er altså en rigtig god detalje. Nu har jeg sat mig i rundsidegruppen i den her 650 UDF. Og en ting, jeg bemærker med det samme, det er, at der er rigtig god sædekomfort. Og der er rigtig god benplads, fordi der er faktisk søjlebord. Når der er søjlebord, så gør det, at alle, der sidder ved bordet, sidder godt. Man sidder ikke og kæmper med et bordben, så skal man i hvert fald have meget lange ben. En ting, som også er videreført fra sidste år, det er det smarte lysstyringssystem, hvor man faktisk kan indstille til forskellige mood, hvis man kan sige det sådan. Der er rigtig mange forskellige muligheder for at kombinere lyset, og man kan dæmpe lyset, alt efter hvilken stemning man gerne vil have. Alt styres fra en konsol lige inden for døren. Knaus Sydwind fås i 17 forskellige grundrids, så der er virkelig noget til enhver smag. Men det er ikke det eneste sted, der er sket nyt. Der er også sket nyt på autocamperområdet, og det skal vi over og kigge på nu. Nu er vi kommet over til Knaus' autocamper, og der er specielt 2, vi skal kigge på. Og det er Sky TI, og det er Sun TI. Sky TI, som jeg står ved her, det er begyndermodellen. Der får man rigtig meget flot autocamper for ikke særlig mange penge. Og bare bagenden her, jamen den er jo super flot. Se de her katteøjne. Det ser man altså ikke tit, meget let genkendeligt. Den store forskel på Sky og Sun, det er varmesystemet, isolering. I Sun TI er der for eksempel dobbeltbund. Det får du altså ikke i begyndermodellen. Så må man op og give lidt ekstra penge. Men der er nogle ting, som er fælles for dem begge to, og som simpelthen er så smart og super lækkert, og det skal vi ind og kigge på nu. Badeværelse i den her autocamper, det er altså rigtig, rigtig, rigtig smart. Herinde har vi et toilet, og toiletrummet er jo ikke så stort. Men ved du hvad? Så hiver jeg bare her. Så har vi større toiletrum. Og det næste smarte, det er, at vi har toilettet der, så har vi brugskabinen der. Men nogle gange så vil man gerne have lukket lidt af, og det kan man så hurtigt gøre. Sådan der, så er der lukket af til resten af autocamperen. Lige før var vi over i en Sky TI, hvor jeg viste jer en rigtig smart badeværelsesløsning.
Nu skal jeg se en anden smart badeværelsesløsning her. Nu er vi over i en Sun-TI. Klapper simpelthen bare hele væggen ind her. Og så er der sådan en lille ekstra væg her. Sådan. Så har man en stort bruserum her, og man slipper for, at alle ens træting og toilet og det hele herinde bagved bliver vådt. En ting, der kommer mere og mere fokus på i moderne autocamper, det er pladsudnyttelse. Fordi man vil jo gerne have dem så små som muligt, men man vil også gerne have så mange ting med som overhovedet muligt. Så der er masser af små stuerum rundt omkring. Men nu skal I se noget, jeg synes er en rigtig smart løsning, og det er lige her. Der har man så gemt TV'et. Nu er vi jo oppe i den mere eksklusive serie, og køkkenet er der også bare rigtig eksklusivt og lækkert at se på. Jeg skal lige se det her. Så lige et skab her. En ting, jeg synes er lækkert, det er jo, at så går designet igen på den anden side her, hvor der også er udtrækskab. Skuffefronterne er rigtig flot svungne, og der er soft close. Og der er jo tænkt på alle detaljer. Prøv at se her, der er plads til, at man kan have sit viskestykke hængende. Hver en centimeter er udnyttet. Der er andre nye ting i år, skal det sige, så der er kommet nye bordplader. Knaus er kommet med noget nyt i år, og det er faktisk i alle deres serier, uanset om det er den allerbilligste eller allerdyreste. Og det er den her serviceboks her. Her er alt omkring servicen på autocamperen samlet. Og det er vandpåfyldning, aftapning af vand, strøm, alt er simpelthen samlet her. Det er meget usædvanligt, for normalt ser man faktisk kun det på de store linere, så at man kan få det på den helt billige model, det er noget helt nyt. Ligesom inden for Knaus campingvogne, så er der et kæmpe udvalg inden for Knaus autocamper. Der er alt fra de helt dyre til de helt billige, så der er noget for enhver pengepunkt og enhver smag.